Jo, jo, men det er vel også noget med, at han tænker, ah nej, vi skal jo heller ikke arbejde mere end Holsten Vindel. Arbejder godt. Godt, ja, Glostrup! Ja, nej, jeg fik ikke målet med, jeg filmede på en dreng. Ja, det er noget. Det er godt noget. Det er ikke en efter, men jeg Men hold, der på bunden er et rigtig godt hold, redder den alligevel hjem, selvom de spiller dårligt. Er det rigtigt? Og det gjorde vi. Og det havde vi alligevel. Vi virker ikke. Det kan godt være, I er trætte, men vi virker ikke, som om vi har vundet. Så skal vi lige have den. Den næste Glostrup lige kan høre, hvem der har vundet nu. Og gutter. Nej, fandme, vi Hvem tager det andet?